Jeg kan lige på maven, og så filmer vi imens. Hvor er du henne? Igen. Igen. Og vent lidt. Kom bare, kom. Igen. Vent lidt. Igen. Igen. Okay, klar. Igen. Wow. Igen. Igen, prøv at få det. Nej. Det er ikke godt. Okay, det er fint. Fedt. Igen. Lige der. Gør det med hånden. Og vent lidt. Den der. Tak.